Det her, det er Kirsten. Hun er en helt normal dansker. Kirsten bestemmer selv, hvor hun handler ind og hvad hun køber. Hun bestemmer selv, hvor og hvornår hun vil arbejde. Kirsten bestemmer selv, hvor hun vil køre og hvilken bil hun vil køre i. Kirsten bestemmer selv, hvilket parti hun vil stemme på. I Danmark bestemmer vi selv over vores liv. En dag bliver Kirsten alvorligt syg. Så syg, at hun ikke kan helbredes. Kirsten ligger bare og lider, mens hun venter på at dø. Alt for mange ældre i Danmark får ikke mulighed for selv at vælge, hvordan de vil dø. Hvorfor kan man ikke selv få lov at vælge, hvor og hvordan man vil dø? Vi går ind for aktiv dødshjælp, fordi vi synes, at man skal have lov til at dø præcis som man ønsker. Derfor synes vi, at du skal stemme på vores kampagne om at gøre aktiv dødshjælp lovligt. Din stemme kan gøre en forskel.